alle mine dreng bowler med børnebander. De er i hvert fald en del af en børnebande. I hvert fald helt sikkert ikke på kodein. I er ikke gammel nok til at skaffe en recept på en næsespray. Hvordan fuck i helvede vil I være på kodein alle sammen? Ved du overhovedet hvad kodein det er? Kodein det er smertestillende. Vil det så sige at man får det med i købet når man bestiller albumet, så man kan behandle sin migræne med det samme? Hey, brains. Brains med kodein. Nærmere no brains med hovedpine. No names med på modensvin. No gains, stik en kjole til pigen. Du er ikke lil pump. Du er nærmere lil dump. Big dump. Sick dump. Og hvor fuck i helvede er forældrene henne? Nå, mit barn, ja det er ham der hen fra 3. klasse, der lige har fået kørekort til en sygemaskine. Så nu har han hæftet en hel kasse fyldt med garnnøgler fast i sin hovedbund. Fucking egotripper, mand. De har brugt hele skolefritidsordningens budget på at lave en musikvideo. Hvordan skal de andre børn nu få råd til æbler og bananer, når de skal spille Stratego i pausen? Skyder med skarp! Skyder med skarp? Kaster du med Mikado-pinden, eller hvad? Du må ikke løbe med sakse i børnehaven alligevel. Det eneste, der er skarpt her, det er den drejning i din karriere, den har taget. Ja, jeg knipper din far! Vil du være sød og lade være med at knippe min far? Er du 9 år eller sådan noget? Han bliver anklaget for pædofili. Fik du autotone med i moderkagen? Blev jordmorens hjemmestrikket vand, der viklet ind i dit hoved, dengang du blev født? Det kan også være, at det er mig, der misforstår det hele. Måske er det hele gruppen af drenge, der hedder Brains. Fordi de tilsammen har nok hjerneceller til at danne en enkelt fungerende brain. Måske du skulle prøve at lave et track, der hedder Damage. Brain Damage.